Hvorfor var der oprør i Bolivia? Hvor stammer vandet i Bolivia fra, og hvorfor er der mangel på vandet? Brønde og gletsjer. Gletsjer på grund af den globale opvarmning af gletsjerne begyndt at trække sig tilbage, og med de høje temperaturer kan gletsjerne ikke nå at gendanne sig. Når gletsjernes afsmeltning eskalerer, er det første resultat mere vand, hvilket betyder, at dem, der var tættest på gletsjeren, nyder godt af det. Problemet er, at der i udviklingslande som Bolivia ikke er kapacitet i dæmninger og kanaler længere nede af bjerge til at opsamle de øgede mængder smeltevand. Det vil derfor, sammen med de voldsomme regnskyl, medføre oversvømmelser og jordskred. Hvordan klarer de forskellige befolkningsgrupper sig i forhold til Bolivias nuværende økonomi? Der er stor forskel på de velhavende og de mindre velhavendes økonomi. De mindre velhavende bliver ramt hårdere på grund af privatiseringen, da de skal betale 300% mere for vandet. Grunden til, at vandet bliver privatiseret, er fordi, at regeringen mangler penge. I hvilken grad er Bolivias udvikling bæredygtig i forhold til deres nuværende ressourcer? Bolivias bæredygtighed har ikke udviklet sig, da deres ressourcer er meget begrænsede, da de ikke har mere vand til rådighed. Og det de har, kan ikke genbruges grundet manglende ressourcer til vandrensning. Og fordi meget af det rene vand bliver privatiseret. Hvad kan Bolivia lære af Danmarks vandrensning? Genbrug spildevand, så de kan få drikkevand, som f.eks. i Danmark, hvor spildevandet kommer ud på et vandrensningsanlæg, hvor når de er blevet renset, så bliver det sendt ud i Køge Bugt, hvor det fordamper, og når det så regner, kommer det ned i grundvandet, hvilket giver mere drikkevand. Hvordan er Bolivias økonomi, og hvorfor bliver vandet privatiseret? Dem med penge klarer sig bedre, da de har penge til at betale for vandet, hvor dem, der ikke har penge til det, ikke kan betale for det vand, de har brug for. Hvordan skilles forholdet mellem europæerne og de indfødte? This is fucking great, man. Fucking great. You know what? It's cheaper to get a man to sit on the light stand than buy a sandbag. Yeah. Yeah, $2 a day and they feel like kings. Now you can throw in some water pumps and give them some old trucks when you're done and listo. 200 fucking extras. This is fucking great, man. ¿Cómo? Fucking great, man. Estos putos dólares, ¿no? Y ellos están contentos. Muchísimas gracias por los policías, los que nos mandó. Ya nos sentimos mucho más seguros. Es un honor para mí. Ellos llevan la desconfianza en los genes. Se hace muy difícil razonar con ellos, cuando además son analfabetos. Oiga, pero no quiero ser maleducado. A mí me parece que una persona que gana $2 al día no puede soportar un incremento en el precio del agua del 300%. Es curioso. Eso es lo que me han dicho a mí, que ustedes les pagan a los extras. Sí, pero nosotros tenemos un presupuesto muy ajustado. Sí, eso es lo que nos pasa a todos. De bliver undertrykt af regeringen og filmholdet, mens indbyggerne demonstrerer forholder filmholdet sig sikkert hos borgmesteren. Selvom de synes, regeringen underbetaler indbyggerne, gør de det selv. Med undskyldning om, at de selv har et stramt budget, hvorefter borgmesteren siger, har vi alle ikke det. De undskylder sig med, at de har svært ved at kommunikere med dem, da de er analfabeter.